6 dage, der rejser jeg afsted på den her tur, hvor vi starter i Asien, og så tager vi så videre til Australien, New Zealand og Sydamerika og så USA. Jeg tror, fra den første tanke, jeg fik omkring den her rejse, der er gået omkring et år. Man planlægger ikke bare sådan en tur over en aften. I starten, der satte vi os ned, og så kiggede vi bare på et verdenskort. Der er altid de store steder, man har hørt om, som Australien og New Zealand og USA, som vi følte lidt, vi skulle opleve. Og i Bangkok, så skal vi så på den her Explorers-tur, der tager os gennem Cambodja og Vietnam og Laos, og så slutter i Bangkok igen. Og der kommer vi blandt andet til at bo i små landsbyer og opleve, ja, stort set hele Asien. Så rejser vi så til New Zealand, så videre til Australien, hvor det er, ja, det er østkysten, vi kommer til at opleve. Blandt andet med, hvor vi skal skydive ud over Great Barrier Reef. Og så skrev vi ind til Kilroy omkring alle de steder, vi gerne ville besøge. Om det var helt håbløst og alle sådan nogle forskellige ting. Og så skrev de så om, at det var nemmere, at vi kom ind til et møde, hvor vi så kunne gennemgå tingene noget mere. Så til sidst så kører vi så op igennem Brasilien og slutter i Rio de Janeiro, hvor vi også har et par dage at overnatte i. Efter vi så har været i Sydamerika, rejser vi videre til Miami, hvor vi har lejet en bil. På en eller anden måde, så er det en blanding af vores egne idéer fra start af, hvad der kunne bedst betale sig. Så det har været en god dialog, der er kommet frem til en ret fornuftig rejseplan og nogle destinationer, som vi glæder os til at besøge. Som person, så synes jeg selv, at jeg er meget udadvendt, og jeg er nok den mere improviserende type, end jeg er den store planlægger, vil jeg sige. Og en, de fleste folk kan lide, hvis jeg selv skulle sige det. Og jeg har heller ikke de store fordomme om folk eller noget som helst. Jeg kan lide de fleste folk, jeg møder, vil jeg sige. Der er en enorm selvstændighed forbundet med den her tur, og en enorm ansvar også med at få planlagt den her tur. Og det synes jeg allerede, jeg har levet op til, det ansvar med at få planlagt turen. Og nu er det så ligesom det med at rejse på turen, der kommer i næste række. Og det er jo også et enormt ansvar, og jeg har der for, at alting skal ligesom falde i hak. Og man skal nå de forskellige ting til forskellige tider, ellers så er det surt sjov, og så går det ud over en selv. Og når man har knoklet så hårdt for den her rejse, jeg vil ikke rigtig kalde det en ferie, jeg vil mere kalde det en rejse, så vil jeg sige, så går man også lige det ekstra for, at det hele det skal gå op i en øje enhed. Jeg har købt et lille apotek til dig. Har du? Ja. Også allergipiller? Ja. Konge, det har nemlig også tænkt på, eller? Ja. Har du købt det? Eller hvad er du glemt? Jeg tror ikke, jeg har glemt noget. Da et far så, hvad jeg havde købt, så sagde han så, er du sindssyg, det vil han ikke have med alt det der i rygsækken. Håndsprit. Mm. Ja. Mm. Hvad fanden skal jeg bruge håndsprit til? Ah, okay, du kan jo stå et eller andet sted, hvor det er super, super ulækkert og nastigt. Hvis der ikke er noget toiletpapir, eller sæbe, ja, eller noget, ja, toilet eller sådan noget. Du bliver så glad for alle de ting, jeg køber. Jeg har købt vabelplaster og plaster. Det er også en meget god ting. Det har jeg heller ikke tænkt på. Jeg vil sige, min far, han tager det ret cool. Jeg ved inderst inden, at det kommer til at være mærkeligt, at vi ikke kan snakke fodbold i weekenderne eller se Premier League sammen. Min mor siger, at det bliver svært, og hele min familie siger, at det bliver svært, fordi jeg er et familiemenneske, og jeg bruger enormt meget tid sammen med min familie, når jeg kan komme til det. Så det kommer til at blive hårdt, både for dem og i særdeleshed også for mig. Hvor mange kondomer tror du, jeg skal købe til dig? Bare en kasse. Kommer lidt an på, hvem jeg finder dernede. Ja. Fordi i Thailand kan man få det hele. Det kan være slet ikke. Det er ikke mig, der behøver kondomer. Ah, okay. Yeah. Er det jo? Nej, det var ikke lige. Det tror jeg, du fik det bra. Ja. Ja. Vi ses, når det er blevet lidt varmere herhjemme. Vi ses, mor. Det skal jeg nok. Bare roligt. Bare roligt. Jo, vi skal nok klare dig. Ja, selvfølgelig skal det. Okay. Så det er mere hende, jeg bekymrer for. Ja, det er også helt håbløst det år. Ja, er den ene fugle, du flot for noget, kan man Hej alle sammen. Nu er der så gået en måned af min tur her, og lige nu befinder jeg mig i Thailand. I morgen skal vi på en trekkingtur, og indtil videre har det været fuldstændig hjernedødt. Vi har fløjet luftballon, vi har kørt på scooter hernede, vi har kørt på ATV,
Vi har boet i en lille landsby, så det har været virkelig fedt indtil videre, og der er fuld knald på hele tiden. Vi har omkring 4 måneder tilbage af vores samlede tur, hvor New Zealand så er næste destination, så ja, ses om 4 måneder.